Hej alle sammen, vi er ude i weekenden, som vi plejer. Og den her gang har jeg min kammerat Emil med, som skal trick masse i dag. Det bliver super fedt, og vi skal bare chill med en masse fede tricks. Jeg har to mål i dag, og det ene det er, at jeg skal lave skud fuld, swing cork, og jeg skal lave... hold da kæft. Og jeg skal lave den obligatoriske cut double full. Så lad os komme i gang. Hey, oppa. Så nu har Emilie, jeg lige lavet lidt hyggetricks herud til graven, og nu tænker jeg, at jeg skal over på gulvet en tur og prøve, om jeg kan lave den her skudt full swing cork. Det er, jeg kan ikke huske, når jeg sidst lavede det. Jeg har lavet det mange gange, men det er virkelig længe siden nu, så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Den kan vi godt lige tage et forsøg til. Så tager lige et tredje og sidste forsøg, og så gør vi det lige lidt bedre. Meget bedre. Ja, yeah, lækkert. Skud fuld swing cork. Check. Nu skal vi videre til cut double full. Jeg har også en ting med, at til hver træning vil jeg godt lige lave i hvert fald én double full på gulv. Bare lige så jeg er sikker på, at jeg ikke har mistet den. Så det skal vi se nu. Cut double full coming up. Jeg synes, min double den føles både kontrolleret og god i dag, så jeg prøver lige at give en enkelt skud stående. Lad os se. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det tidligere, men det her er faktisk Emils første træning tilbage til tricking i sindssygt lang tid. For lidt over et år siden, der blev hun opereret hans knæ for en korsbåndsskade. Så det er sindssygt fedt at se ham ud på gulvet og pakke en gas med både backflips og sideflips og b-twists og nogle ting. Det er fucking nice. Så lad os lige hoppe over og se, hvad han er gang i. Ja! Yeah. Føles fint. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja! Sådan! What? Ah, fucking nice. Ja! Yeah. Man altid lige lave lidt parkour ud af. Det kan man nemlig altid. Yeah!